I den her film vil jeg give en kort introduktion til vores andet wiki-værktøj, som hedder PB-Wiki, og senere i løbet af processen skifter navn til PB-Works. Det er en hosted wiki og en betalingswiki, og det kommer vi meget mere på i vores valg af wiki-artikel. Men den version, vi har her, det er altså den gratis version. Og den er struktureret sådan, så man har valgt at lægge navigationsbaren og alle de forskellige funktioner herover i højre side, hvilket er lidt utraditionelt. Det er struktureret på den måde, at man har heroppe i toppen de forskellige settings og oversigt over filer og sider, og muligheden for at lave en ny side og lægge nye filer op her i toppen sammen med søgefeltet. Og hernede har man så mulighed for at lave forskellige ting med den artikel, man kigger på lige nu. Den kan jeg så sende som et link, eller jeg kan arkivere den i en bestemt folder, eller jeg kan tilføje nye emneord. Og jeg kan gå ind og vælge, hvordan sikkerheden skal være på siden, hvem der skal se hvad. Nedenunder har vi så en navigationsbar. Og der kan jeg så gå ind og klikke og få de forskellige sider, der ligger inde under hver mappe. Man har altså her valgt sådan en mappestruktur i stedet for en sidestruktur, hvilket giver et meget godt overblik over de forskellige ting, der ligger i wikien. Og hvis jeg vil have noget af det, så kan jeg altså bare gå ind og klikke, og så vil den tage mig hen til det. Derover så er der nede under en bar med de seneste ændringer, der er foretaget på wikien, hvor man kan se, hvilke artikler, der er lavet ændringer i. Og så er der en personlig sidebar, hvor man selv kan lægge ting ind, hvis man godt vil have den anderledes. Og til sidst er der så en brugerinvitationsmulighed, sådan så man kan invitere andre til at bruge wikien og dele med. Selve vores forside, den har vi inddelt sådan, så der er en lille kort instruktion, der viser heroppe, hvem der er på nu, og hvem der sidst har været på. Derover så er der de seneste ændringer, der er foretaget, ligesom man har hernede. Og så er der lige en lille nyhedsting. Der var nogle ting, man godt ville fortælle hinanden, og dem har vi så lagt her. Og så er der de forskellige ting, vi arbejder på hver især. På det her tidspunkt var Charlotte desværre gået ud af vores gruppe. Selve edit-funktionen eller redigeringsfunktionen, den ligger heroppe. Og der kan man bare gå op og klikke. Og så bliver man taget ind i en VisiVyg-editor, eller what you see is what you get. Og det var også en af grundene til, at vi valgte den her wiki. Når man så er færdig, så går man ned og klikker Save, eller man kan klikke View for at se, hvordan det ser ud, når man er færdig. Og det var et hurtigt overblik over PB Works.